Jeg vil her vise, hvordan vi kan konstruere en retvinklet trekant i Inspire. Vi starter med at åbne et geometri-vindue. Og her vil jeg så starte med at skrive de oplysninger ind, som jeg vil tegne trekanten ud fra. Først går jeg over i mit værktøjsfelt her, og så går jeg i handlinger og finder tekstfeltet frem. Jeg vil starte med at skrive, at vinkel C skal være 90 grader. Jeg vil også have, at vinkel A den skal være 30 grader. Og så vil jeg have, at hypotenusen, lille c, skal være 10 cm lang. Så er jeg klar til at gå i gang med konstruktionen. Jeg starter med i punkter og linje at vælge at tegne en halvlinje et eller andet sted. Her. Højre klikker jeg på punktet her, så kan jeg navngive det som punktet A. Jeg kan lige rykke lidt på det. Så skal jeg tegne, at vinklen A skal være 30 grader. Der skal jeg bruge den her kommando, der hedder drejning. Først klikker jeg på halvlinjen, så på punktet, og så går jeg op og klikker på 30 grader, jeg har angivet heroppe. Så skal jeg have tegnet, at siden C den skal være 10. Og det er hypotenusen, jeg har tegnet her. Så hvis jeg går ind og vælger en cirkel fra punktet A, og så med den radius, jeg har her på 10, så vil det netop passe, at det her stykke her vil være 10 cm. Jeg går ind og finder skæringspunktet mellem cirklen og linjen her. Så får jeg nemlig et punkt frem her, som jeg kalder for B. Så mangler jeg bare at få tegnet den sidste side i trekanten ned, hvor den rammer og giver vinkel C. Den skal være vinkelret, fordi vinkel C er 90 grader. Så der går jeg ind og vælger konstruere en vinkelret fra punkt B og ned på halvlinjen her. Så kan jeg lige finde skæringspunktet her, som jeg så navngiver C. Så har jeg tegnet den givne retvinklede trekant. Jeg vil godt lige have min kateter skrevet op herover, så jeg vælger lige tekstfeltet igen, og så skriver jeg lille a og lille b. For nu kan jeg nemlig gå ind og måle, hvor lange de to kateter er. Der går jeg ind i målinger her. Så tager jeg længden. Jeg kan jo starte med at måle, om det nu passer, at hypotenusen er C lang. Så jeg måler fra A til B og klikker her for at få teksten på. Det passede. Så måler jeg lille b. Den er 8,66. Og jeg måler lille a. Jeg måler lille a og b til c. Den er 5. Så vil jeg godt lige have det skrevet op over i teksten herovre. Så der skal jeg så gå ind i handlinger og så bruge den, der hedder beregn. Så klikker jeg på A, og den vil jeg godt have beregnet.
Det var den, der var her. Klikker jeg på den, og så kan jeg få den her op at stå sammen med A. Det samme gør jeg med B. Kan have beregnet, hvad den er, og have sat den herop. Jeg kan også måle, hvad vinklerne er. Det prøver jeg lige her. Der skal man, hvis jeg skal måle vinkel A, så skal jeg starte i C, sådan så jeg siger C, A, B, så får jeg, at den er 30 grader. Så skulle vi jo så gerne måle vinkel B til 60 grader. Det ser vi lige, om det passer. Det gør det. Jeg går lige op og vælger min markør, når jeg er færdig med et værktøj. Så kan jeg lige flytte det her på plads. Så har jeg lavet min konstruktion med vinkler og sider på. Og det jeg nu kan bruge figuren til, er hvis jeg vil have ændret for eksempel min vinkel A. Den skal være noget andet. Den skal måske være 60 grader. Så klikker jeg på det. Og så kan jeg se, så ændrer figuren sig automatisk, og jeg så får, hvad svarer de nye kateter så til. Det kommer til at stå heroppe. Tilsvarende kan jeg jo sige, hvis nu min hypotenuse skal være 15, så får jeg den figur, der svarer til det, og får beregnet kateterne A og B, der hører til den figur. Det var alt.